Så vi er vejs ende. Det er blevet dag 5, eller det er blevet lørdag, om du vil, som var den sidste dag, jeg havde til at lave det her projekt her. Resultatet er blevet lidt anderledes end først antaget. Der er kommet nogle flere funktioner på, som vi også har fået presset ind i det her projekt her. Så projektet er ikke blevet dyrere af, at jeg har kommet på flere funktioner løbende, eller jeg er kommet på flere funktioner løbende, og har fået dem flettet egentlig ret godt, synes jeg selv, ind i det arbejde, han ellers har siddet og lavet. Så nu er den sådan set klar til at gå live, men inden da så vil jeg lige sådan give et opsummering af, hvad der egentlig er sket her. Når jeg sådan sidder og kigger tilbage på, hvad jeg egentlig fik af tilbud på det her projekt her, som der lå fra 171.000 til 311.000, og jeg har sluppet afsted med et budget, der hedder 3.500, og det er set bort fra, der måske også er noget hosting til x antal kroner og alt det her, men rent projektmæssigt, altså hvad man siger, sat den danske udvikler op mod ham her fra udlandet her, jamen så har jeg haft en besparelse på 99% på det her projekt her. Og det sætter tankegang, hvad man, altså alle de projekter, som man ellers ser, der er, når man sidder og følger med i de her unge iværksættergrupper her, men der er sgu så mange projekter, som hvor folk de sidder og søger 500.000 og 1 million, og læste den anden der GoMore, de har brugt 8 millioner på at udvikle deres, hvor man tænker på, at det er jo så store tal, og hvor langt vil man være kommet, hvis man har taget de samme penge og kastet efter, nu siger jeg, noget udlandsk arbejdskraft, forstået på den måde. Jeg tror sgu man får mere ud af at lægge det ud af. Man får en, der er mere engageret. Jeg kan sige ham af, jeg valgte det her. Han har arbejdet fra 7 til 22 hele ugen her. Og 7 til 22 vores tid, om du vil. Han har så været 3,5 timer foran, fordi han sidder i Indien. Det vil sige, at han har arbejdet for omkring 11 stykker, og så frem til langt over midnat. Hvor jeg også har siddet og været på selvfølgelig og besvaret spørgsmål og alt det her. Og jeg vil tro, at han er sgu nok vant til også at arbejde lørdag og søndag, så helt det der med, at man i Danmark, dem der møder med klokken 9, så er der frokost klokken 12 til 1, og så er der arbejde fra 13 til 16, og så har du haft 3 timers effektiv arbejde, eller 3 timers arbejde om formiddagen, og måske en 3-4 timer i løbet af eftermiddagen. Og, man når sgu ikke så langt på de der 7-8 timer i løbet af en dag. Det kræver sgu noget mere at komme i mål. Og alle de her iværksætterprojekter, man ser rundt omkring, at de søger kapital og det ene eller andet. Altså, måske starte med at lave en prototyp selv, få det lagt ud. Det skal godt være, at man fejler i første omgang med at lave den her spec selv af, hvad det skal kunne og hvordan det skal fungere. Men man bliver sgu nødt til at starte et sted, og det er godt nok billige lærepenge, i stedet for at gå ud til en investor og blive afvist, fordi man der måske sidder en investor, der bare har lidt teknisk erfaring med tingene og ved, hvordan man kan løse sådan nogle opgaver her. Og det er helt der med, jeg tror også, at man kommer ud med et projekt, der er mere værd, og man får mere for det, når man har bevist, at man, er kommet step 1, og så kan man sgu altid gå ud og finde en investor, når man rammer step 2 eller har brug for det. Men 3.500, det for en uges arbejde og lave et socialt netværk med for tasker her, designertasker, jamen det er jo det er sgu billigt, meget billigt. Pros and cons for ligesom at have haft en uddannet udvikler, det har været, at jeg har skulle holde meget i ørerne og hele tiden være klar til at besvare spørgsmål. Jeg har selvfølgelig lavet den her spec her, hvad tidens indhold, men der er også kommet en masse spørgsmål løbende, som jeg er blevet nødt til at forklare, og det er jo også en del af charmen, så han kan måske opfatte tingene på en anderledes måde, men det er jo også mulighed for, at jeg kan udvikle mine egne tanker og få besvaret de her spørgsmål, som han har, som måske vil den også nogle tanker, jeg ikke engang selv har gjort mig, men der er i hvert fald nogen, spørgsmål, der skal besvares, før man ligesom kan lave funktionen, kan man sige. Og så har jeg også lavet den anden del her med at få en skribent fra udlandet til at sidde og skrive tekster. Jeg har tidligere brugt danske skribenter, det er jo selvfølgelig til dansk sprog, og nu tænker jeg, at det hele foregår på engelsk på den her Back Collective, jeg må for så ikke prøve en udenlandsk tekstforfatter. Så en jeg har fundet her, hun har skrevet tekster for $5 per artikel af cirka 500 ord. Og jeg vil sige, der er sgu helt sikkert nogle sprogfejl, jeg er bestemt ikke ekspert på engelsk, men alt der er nogle sprogfejl i det, som det har jeg selv siddet og løst på med min eget kendskab til engelsk, om du vil. Så jeg synes efterhånden, det er nogle meget fornuftige artikler, og det er et godt udgangspunkt for at få noget content, kan man sige. Jeg ikke ellers selv vil have tid til at skrive, eller jeg skal ud i Danmark og betale måske 200-300 kroner per artikel. Og
Ja, og så 300 kroner per artikel gange 50 artikler, det skulle løbe fuldstændig væk i stedet for at bare få det lavet, kan man sige, at få det lavet i udlandet her. Der skal jo ikke nogen, der læser det alligevel jo, andre end Google. Og den her med deadline, jamen satte jeg mig selv 5 dage. Jeg synes det var et spændende projekt. De danske webbureauer her, jamen der var jo ikke tid, der røg noget sommerferie nu her. Men der var jo ikke tid før om lang tid, og da de så endelig skulle til at gang med det, jamen så virker det sgu om, at tiden egentlig er lidt kunstigt pustet op. Men det kan sgu også være, fordi det kun er 3 timer om formiddagen og 3-4 timer om eftermiddagen, jamen så går tiden jo hurtigt, og dagen går hurtigt. Men jeg mener, da jeg sad og snakkede med de her webbureauer her, jamen så blev tiden måske på, altså det var dem her med, de er ude på 170.000 til 311.000. Og jeg mener, at de lå på omkring 1 til 1,5 måneds arbejde. Og når man tager det beløb, jamen, så er man sgu også nødt til at have nogle timer bag. Og det kan også være, at jeg bliver færdig før. Ja, jeg ved det sgu ikke. Men 5 dage, jeg har fået et socialt netværk, som koster 3.500 danske kroner. Og nu skal jeg lige have trykket live på det her. Så jeg vil lige lukke af for nu her, og så vil jeg lægge det live. Så der skulle trykke på knappen, så nu er Back Collective live. Og jeg tænker lige prøve at vise dig nogle af de her funktioner her, som der er kommet på efterfølgende, som ikke var der i første omgang. Nu skal du bare se løje her. Vender lige kameraet rundt her, og skal du bare se her. Her. Bare se her. Nå, jeg logger ind her, som du så før, eller tidligere også har set. For sale er simpelthen det nye, der er kommet på her. Så nu kan man simpelthen sælge tasker. Tada! Og nu skal du bare se her. Det der er sket her, det er, at der er kommet tasker på. Du kan se, hvem der sælger her. Det er et tysk firma, der hedder Best Bags Baden-Baden. Og det er Louis Vuitton, det er deres logo, det er brand eller modellen. Og den er simpelthen til salg her. Jeg sidder i Danmark, så derfor ser jeg selvfølgelig prisen i danske kroner. Og det er jo så den, man kan se hernede. Og den skifter jo, så selvom de sidder og indtaster deres pris, nu kan du prøve at se her, prøv at klikke ind på den her. Så de sidder sammen og indtaster deres pris, de har tastet 1399 euro herover. Og selvom de har indtastet det, så bliver den omregnet til lokal valuta. Og min lokale valuta siger med dagskursen 10.406 kroner og 60 øre. Og jeg kan jo selvfølgelig også se, hvad den er blevet indtastet som her i butikken her. Så man kan simpelthen oprette tasker nu her. Så nu skal du bare se her, du kan klikke på Go to Seller, så tæller den selvfølgelig i Google Analytics, og du ryger ind på den her tyske side her, der sidder, eller hvor man kan købe tasken også. Så der er simpelthen kommet en salgsfunktion på her. Der er også kommet et fint label på, der hedder for sale her. Så det er simpelthen at klikke ind på taskerne. Og vi siger, den her variabel pris her, den er også, skifter jo også, så selvom der er indtastet euros, så ser jeg danske kroner. Er der indtastet i danske kroner, for eksempel CPH Brand Shop, hvis de indtaster i danske kroner, lige prøv at finde her for dem her, så vil den selvfølgelig bare være, nu prøver jeg at tage en her, CPH Brand Shop her, der vil den selvfølgelig blot være vist, hos de indtastet i original 4500 danske kroner, og jeg ser også prisen 4500 danske kroner, men hvis nu at det er blevet vist til en tysker, jamen så vil den her pris stå i euros, men de vil også stadig kunne se, hvad den originale pris er her. Så alt i alt en super fed feature, der er kommet på her. Og der er også kommet hele det her Trusted Seller på, så man kan se, at det er en sælger, der har været certificeret lang tid her. Du se. For eksempel CPH Brand Shop, de har solgt tasker siden 2011, og det har jeg fået dokumentation for. Og når jeg læser rundt omkring alt det her, og kender selvfølgelig Peter, jamen så kan jeg se, at det er jo selvfølgelig også ægte tasker alt det her. Så en masse ægte tasker, som der nu kan købes herinde, og der er jo så det Trusted Seller logo, og der kan man så klikke og læse noget mere om, hvad det går ud på her. Men det er jo sådan set det fedeste af det hele, at nu er vi live, og det bliver sgu en succes det her. 3.500, 5 dage, socialt netværk for designertasker. Ja, kunne det lade sig gøre? Det kunne det sgu. Så nu bliver det spændende at se, hvordan de kommer til at leve derude på nettet. Der bliver skrevet en masse artikler fra hende her, der stadig sidder og skriver en pokkers masse. Og når det er skrevet, jamen, så bliver det lagt op, og der kommer forhåbentlig en masse super fede funktioner her til også senere hen, men i første omgang, så skal det bare lige have lov til at leve og se, om vi kan få nogle brugere ind. Og kan vi det, vil det være fantastisk. Og så får du forhåbentlig noget mere salg i det her. Så jeg har fået aftalt med de her 2 butikker, der sælger designertasker, og de er i gang med at lægge flere tasker ind. Så i øjeblikket har vi 107 tasker til salg på Back Collective, og det er alle de her sådan designermærker, man nu engang kender.
Så det er ægte tasker, kan man sige, som når jeg sidder og kigger markedet igennem på trend sales og alt det her, jamen så det her, det er sgu nogle gode priser, så jeg er slet ikke i tvivl om, at det kommer til at give en masse trafik. Så igen, 5 dage, 3.500, en besparelse på 98-99% i forhold til at bruge et dansk bureau. Det er sgu en meget god case. Så nu skal det leve derude. Hej!